Hej så, mit navn er Lasse. Bag kameraet står Freja. Vi er i det her afsnit i Skjoldungernes Land for at kigge på, hvad for nogle fede locations der er herude. Blandt andet den her lærskrant, som er bag os lige nu. Med os der har vi en lille GPS-tracker med, så I kan følge vores rute på voresnatur.dk. Og vi har også en lille GoPro-kamera med, for at se hvad det kan. Det prøver vi at lege lidt med, og se hvad der kommer ud af det. Vi glæder os til at vise jer området. Vi ses derude.